Nicole Andersen, velkommen til dig. Du er næstformand i den organisation, som hedder Best Women, som arbejder på at få flere kvinder ind i danske bestyrelser. Hvad synes du om ved det forslag her fra kommissionen? Jamen, jeg synes jo, at det lyder glimrende. Det er jo noget af det, som vi arbejder for i foreningen Best Women. Vi håber selvfølgelig, at det her kommer til at betyde, at vi får kvoter. Ikke kun i Danmark, men i hele Europa. Og det selvfølgelig vil resultere i, at vi får flere kvinder i bestyrelserne. Så du synes, det er rigtig, rigtig godt, at det her forslag det kommer? Ja, selvfølgelig. Ligestillingsministeren herhjemme hedder Manu Sareen. Han er også minister for det og kirken og mere andet. Han har været ude og kommentere forslaget. Og her kan vi lige høre, hvad han sagde, inden vi taler videre. Noget, som jeg har noteret mig, da jeg satte det her emne på rådsmødet i februar måned, da vi havde formandskabet, at det var, at der var blandt de andre EU-lande, var der ikke opbakning til en kvotemodel, som Viviane Reding måske ønsker. Og ja, hans vurdering er så, jamen det er meget fint at spille den her sang, men det bliver aldrig til noget, de vil ikke. Er du enig i den vurdering, at det virkelig, virkelig bliver op ad bakke, hvis det her forslag det nogensinde skal blive til virkelighed? Altså, nu er det jo Manu Sareens holdning. Jeg deler ikke den holdning. Jeg mener, at hvad har du at have det i? Jamen, jeg mener, der er en god chance for, at det her udkast i en direktiv bliver til noget. Først og fremmest, fordi der er tale om, at en række af de største europæiske lande allerede har indført kvoter. Og det er Frankrig, det er Spanien, det er Italien og en række andre mindre lande, som for eksempel Norge og Holland. Tyskland er en af de lande, som har drøftet det meget, som er på vippen til at skulle indføre kvoter. Så det synes jeg allerede giver en rigtig god chance for, at det her direktiv bliver til noget. Så du ser mange små tegn på, at der er noget i bevægelse her? Det synes jeg bestemt. Altså, ja. Men lad os tale om selve princippet i det der med at have en kvote. Det er at tvinge virksomheder til at gøre noget, som de ikke nødvendigvis ville have gjort af sig selv. Altså normalt siger man, at virksomheder de ved jo nok bedst selv, hvordan de skal køre deres virksomheder. Og at når der ikke sidder flere kvinder i bestyrelsen, end der gør, jamen så er der en god grund til det. Nemlig at de har kunnet finde nogle andre kandidater, mænd, som var bedre kvalificeret end kvinderne. Hvis nu det bedste for en virksomhed er, at der sidder lutter mænd derinde, hvorfor i alverden skal man så skade virksomheder, som har et svært nok i forvejen, ved at tvinge nogle mindre gode bestyrelsesmedlemmer ind i dem? Altså jeg vil sige, at virksomhederne er ikke en autonome enheder, der bare lever deres eget liv. De er jo en del af vores samfund. Og som sådan skal de jo også leve op til de værdinormer, der er i det samfund. Jamen de skal også tjene nogle penge og sørge for, at der kommer arbejdspladser, som jo også er til gavn for os alle sammen. Selvfølgelig skal du det, men det ene udelukker bestemt ikke det andet. Og en af de værdinormer, som vi har i Danmark og Europa, det er jo ligestilling, som vi værdsætter meget højt. Det er jo demokrati. Og jeg ser ikke noget galt i, at vi stiller krav til virksomhed, også på det her område, hvis det er noget, som vi synes er meget vigtigt. Det gør vi jo på andre områder. Så som sådan synes jeg ikke, at det er et problem. Men det lækkerste er vel, hvis det kører det sig selv, ikke? Jo, men det gør det nu ikke. Og det vi siger til dem, det er jo, vi går ikke ind og bestemmer og siger, I skal tage denne her kvinde eller en anden kvinde frem for en mand. Det vi siger til dem, det er, at i stedet for kun udelukkende at fokusere på denne her pulje af kompetente og dygtige mænd, så brug også noget tid på at kigge på den anden pulje af dygtige og kompetente kvinder. Og det er det, vi ser i dag, der ikke sker. Og det er lige præcis det, som kvindekvoter vil gøre. De vil, hvis du vil bruge ordet tvinge, de vil tvinge virksomhederne til også at åbne op for den anden pulje, som de i årvis har forsøgt. Tak skal du have, Nicole Andersen. Det er slet.